Kære vælgere, kære jordboere, kære undersåtter. Jeg taler til jer i denne jordens så kritiske time. Vi er i krig. Jeg gentager, vi er i krig. Ikke en krig, vi selv har bildet til, men en krig, som er blevet os påført af ondsindet, degenereret og udefra kommende kræfter. I denne for os som mørke time beder jeg jer som ven, og bilder jeg jer som moder, og befaler jer som præsident. Så sammen imod denne bølge af pest, som skyller over os. Så sammen om denne planet, som vi kalder hjem. Lad dette være vores udgangspunkt. Hjem. Vort varme. Vort allesammens hjem. Lad hver mand med sit svulmende mandsmod og brændende styrke i sin kamp vide, at kvinden med sin uudslukkelige hengivenhed venter på ham og holder deres hjem varmt. Vort hjem varmt. Nok er homobomben falden, men dette vil styrke os. Husmødre, kønsfæller, heteroer. Kom til kampmøde i Bøssehusets Teater hver weekend fra den 28. september til den 26. oktober. Skynd jer at få billet, inden samfundet, som vi kender det, bryder helt sammen. En hetero giver aldrig op. Gud bevarer jorden.